alle sammen, og velkommen til denne video. I dag er der en giveaway, eller det kommer der snart, men det den her video, hvor I kan se, hvor I kan vinde noget i Adopt Me. Det I kan vinde, ikke? Det I kan vinde, det er sådan en Diamond Ladybug, tror jeg nok det hedder. Så glæder jeg til det. Jeg køber nu, så jeg går klar. Og det er sådan her, den ser ud. Er I klar til at vinde dem? Jeg sætter lige stjerne. I kan vinde den. Bare skriv I med. I skal bare skrive, jeg er med. Man skal skrive, jeg er med. Ellers er man ikke med til konkurrencen i giveawayen. Så det var bare alt for den her video. Ses i en anden.